Når du skal lave en nem film eller slides, kan du på med fordel bruge Animoto. Log ind på skoletube.dk, log ind med UniLogin, eller gå ind på skoletube.dk, log ind med dit UniLogin, ligesom du kan se, jeg er, og gå ind på Animoto. Herinde, der kan man sige et nyt animationsprojekt. Og når vi gør det, så siger den her, at vi har ikke noget nu, og det er jo klart, for det er et nyt projekt. Vi kan meget nemt indsætte billeder, så længe vi har gemt de her billeder på SkoleTube. Og vi kan vælge forskellige billeder her. Alle dem, vi nu synes, vi skal have med. Og så sige tilføj og brug i Animoto. Det kunne også være, at vi gerne vil tilføje et medieklip. Og jeg vil gerne tilføje det her. Og så skal vi igen bruge Animoto. Man skal være rigtig opmærksom på, at de her videoklip kan, man kan faktisk ikke vise mere end 10 sekunder ad gangen. Og det betyder, at man skal vel overveje, hvad det egentlig er, man gerne vil sige. Man kan sagtens bruge den samme video flere gange, men så bare bruge forskellige klip. Nu står den lige her og loader lidt, og jeg lader den lige loade færdig, og så fortæller jeg videre. Nu står der heroppe, at jeg har en uredigeret videoklip. Og det er jo selvfølgelig mit videoklip, der ligger her. Jeg kunne rigtig godt tænke mig, at det starter med at være, eller helt fra starten af, og så går jeg herned og siger edit. Her står der igen det her med de 10 sekunder. Jeg kan altså ikke bruge mere end 10 sekunder ad gangen. Jeg kan her sige, vil jeg gerne have, at lyden skal være til, og det vil jeg gerne. Hvor vil jeg gerne have, at mit klip skal starte henne? Og det er så her, hvor jeg faktisk kan bruge samme klip, men bare sørge for, at det starter forskellige steder. Nu kunne jeg sige, at jeg kunne ændre sang, fordi at det her det er sådan et elektronisk musik, og jeg vil måske gerne have noget, som er mere klassisk. Og jeg kunne måske godt tænke, den her var for ren. Den er nemlig stille og rolig, som I kan høre her i baggrunden. Save and continue. Og så prøver vi lige hernede at se et preview af min film. Som er en platform, vi skal arbejde på i Roskilde Kommune. Det er en elektronisk platform, som... Læg mærke til her, hvordan at det er klippet over. Og på den måde er det selvfølgelig ikke super smart, hvis der man skal finde til noget, der er mere eller længere. Og her er det jeres opgave, at I går ind og laver små, korte klip, der ikke varer mere end 10 sekunder. Hvis jeg gerne vil ændre mere, skal jeg sige Add eller Edit Content, eller Finalize, hvis jeg gerne vil udgive det. Hvis jeg siger Finalize, så udgiver den det her på SkoleTube, og jeg kan så bagefter gå ind og hente min URL på SkoleTube og lave en QR med, sådan så folk kan se den her video. God fornøjelse. Jeg vil måske lige at sige, at man selvfølgelig skal lave en titel her, og nogle tekst kan man vælge at lave en beskrivelse. Hvis ikke man ønsker at skrive noget, så skal man lige skrive på punktum eller et eller andet, for ellers så kommer den altså hen og siger, at man skal skrive noget. By vælger jeg her, det betyder, at det er af mig. Her kan jeg vælge en kanal, om det er privat eller offentlig medie, og så kan jeg sige upload. Jeg kan her gå til mine medier. Og det kan jeg også gøre ved at gå på SkoleTube, mit SkoleTube. Og her har jeg så min medie, som kan afspilles lige om lidt. Så nu jeg trykker her på edit. Så vil jeg kunne ændre noget, hvis nu jeg opdager, at min titel skal ikke være prøve, eller det kan også være, at jeg opdager, at jeg gerne vil skrive en beskrivelse, eller nogle tags, altså nogle søgeord. Nu ligger mit medie så her, og som man kan se, så er det faktisk en lidt øv præsentationsbillede, der ligger. Og det kan jeg faktisk gå ind her og sætte. Det kan jeg så ikke få lov til. Det plejer jeg kun. Nå. Jeg kan gå ind her og sige play. Og så vil det komme op her på skærmen. Får man min uddannelse, som er en platform. Pauser lige.
Og ja, hvis jeg gerne vil dele det, så kan jeg sige del hernede, og så har jeg faktisk flere forskellige muligheder. Så har jeg faktisk flere forskellige muligheder. Jeg kan dele det som link og gå ind og lave en QR-kode, ligesom jeg har vist jer, eller ligesom I kan se i en video, hvordan man gør. Jeg kan også embedde, det vil sige, at jeg kan indlejre det et eller andet sted, sådan så det kommer op som video. Jeg har faktisk også muligheden for at downloade mediefilen, og som noget nyt kan jeg se, at jeg faktisk også kan gemme billedet som her. Her kommer min medie op i HD-kvalitet, det er jo herligt. Og her vil jeg faktisk kunne gemme den her QR-kode, sådan så jeg bare direkte kan bruge den. Og hvis nu vi siger gem som, her hopper den op hos mig. Her har min QR-kode, og der vil jeg så kunne sige gem. Nu er det fordi, jeg har en Mac, så er den altså lidt anderledes. Her vil jeg kunne gemme det som, hvad jeg nu har lyst til. Det kunne fx være, at jeg siger QR-kode, og så siger jeg, at det måske er murens fald. Historie. Og så kan jeg gemme. Nu har jeg så mit billede liggende, og så kan jeg bare indsætte det i mit Word-dokument. Det er jo super smart.